Det største, jeg har lært, eller hvad man skal sige, fra mindretallet, det er, at man skal acceptere alle, ligesom de er. Og så er man en del af noget større, selvom man er et mindretal, så er man alligevel en samlet del af noget større. Og det er noget, jeg helt klart har taget med, og også fremover vil tage med. Jeg hedder Helene Frank og kommer fra Norby i Tyskland. Og lige nu arbejder jeg som lærer på Tandslet Friskole i Danmark. Altså, jeg har altid sunget. Der er optagelser fra mig som 2-årig, der går rundt og synger Hansen Klein. Da jeg var 4, begyndte jeg med at spille blokfløjte og begyndte ligesom at få et interesse for at lære noder, og det synes jeg var meget spændende. Og lave lyde med instrumenter. Og så der har det egentlig bare udviklet sig derfra. Jeg har altid været interesseret i det. Jeg synes, det er enormt spændende og så fedt at sætte sig ind i de her instrumenter, og der laver forskellige lyde og bliver brugt til forskellige ting. Og, jeg gik til klaverundervisning, da jeg var 10, og fandt ud af, at så kan man jo faktisk spille og synge på samme tid. Så jeg begyndte at sætte mig ind i det og lærte det, og så har det bare taget fart derfra. Så jeg kan ikke huske en tid, hvor jeg ikke har spillet musik, egentlig. Jeg kan starte ved, at jeg har vundet X-Factor i Danmark. Det er jo nok det, der gjorde mig til en kendt mindretalsperson. Men det troede jeg aldrig, jeg skulle være jo. Jeg var jo bare lille mig, og så fik jeg en besked på TikTok fra det hedder en caster på X-Factor-produktionen, som skrev, om jeg ville være med, fordi han havde set nogle af mine videoer. Og han vidste jo ikke, hvor jeg kom fra. Han så bare, at jeg sang og bor i Danmark. Og så sagde jeg ja til, at jeg skulle være med og komme til audition og sådan noget. Og så blev det ligesom sådan en ting, at man også snakkede om, hvor jeg kom fra, sjovt nok. Og jeg kommer fra det danske mindretal. Så det blev en kæmpe stor ting på en fed måde, synes jeg selv. Altså jeg fik jo også enormt meget opbakning fra mindretallet, fordi det har man jo ikke oplevet før, at der var nogen fra mindretallet, der gjorde sådan noget. Så det er jo meget fedt. Det var også meget fedt at mærke den der opbakning, der var. Eller stadig er. Jeg er født i Mecklenburg-Vorpommern, så jeg er egentlig østtysker. Men da jeg var 3, der fandt min mor sammen med min papfar, og han boede nemlig i Nordtyskland. Så der flyttede vi hen, og så syntes jeg skulle gå i en dansk børnehave. Og han arbejdede i en dansk børnehave, så det var forholdsvis nemt at komme ind i mindretallet. Så jeg har ingen dansk familie. Jeg har kun en tysk familie. Og så gik jeg i dansk børnehave og danske skoler, og lærte så sproget og kulturen at kende igennem det, og blev egentlig ret vild med det allerede, mens jeg gik i folkeskolen. Synes jeg allerede, det var fedt. Hvis jeg ikke var en del af mindretallet, så ville jeg jo ikke kunne sproget. Jeg vil ikke kunne så nemt bare være flyttet til Danmark og blive integreret. Så det er jo den, der er grundlaget for det hele. Ellers så kunne jeg slet ikke have været her. Jeg er et menneske, der ikke kan holde pause. Jeg er enormt dårlig til at trække stikket og bare slappe af. Så jeg har altid fyldt min kalender op med alt. Med weekender. Jeg har næsten aldrig haft weekend, fordi jeg hele tiden havde noget at lave. Jeg havde måske en weekend i måneden eller sådan noget, hvilket jo er vanvittigt. Og det havde jeg allerede før X-Factor. Men så efter X-Factor, så kom der jo bare en masse nye ting på. Altså, så skulle jeg pludselig endnu mere, fordi så skulle jeg ind og indspille, og jeg skulle alt muligt. Samtidig med, at jeg arbejdede på en efterskole, hvor man har weekendvagter og aftenvagter, og ikke sådan regelmæssige arbejdstider. Og så det blev bare for meget i sidste ende. Men det var allerede under opsejling. Så det er bare det, der ligesom gjorde, at det nok kom tidligere, end det ellers ville have gjort. Og så blev jeg jo ligesom igennem det tvunget til at lytte til min krop
Og det synes jeg er blevet meget bedre til. Så nu holder jeg mange flere pauser, og jeg holder weekender, og så noget vanvittigt noget. Hvordan er det? Det er fantastisk, og jeg kan mærke, at det er noget, jeg har brug for. Altså, når jeg har haft en weekend, hvor jeg ikke skal noget nogle af dagene, det har jeg faktisk nu her lige om lidt, så jeg har det, som om jeg har haft sommerferie. Det er så dejligt. Det føles som om det har været i hvert fald en uge eller mere, hvor jeg har holdt fri. Jeg er stadig lidt i gang med at finde ud af, hvilken musikstil jeg egentlig har. Og det er jo sådan, jeg har aldrig selv skrevet musik, så det er lidt svært at finde ud af, hvad er egentlig decideret min stil. Så jeg tager bare det, der kommer og der passer. Og så efter X-Factor, der skulle man i sådan nogle studiesessions og sådan noget. Så der prøvede vi også at skrive en sang omkring det der med, er man dansk, er man tysk, og er man... og det er helt klart noget, jeg vil gribe op igen. Fordi det er jo noget, der fylder i mig, og jeg ved, der er flere, mange, der kan relatere til det. Og også hvis man ikke nødvendigvis er opvokset i det danske mindretal, så er der jo mange, der kan relatere til, at man ikke helt ved, hvor er det egentlig, jeg hører til henne. Fordi jeg hører til i det danske mindretal. Men er jeg så dansker? Er jeg tysker? Det er sådan lidt, det er altid alt efter, hvor man er. Så det er helt klart noget, jeg vil tage med ind i nogle sange, tror jeg. Altså, der er jo et drømmescenarie, der ligesom hedder, at jeg kan kombinere, at det er lidt ligesom jeg gør nu, altså kombinere at have et almindeligt job, som for eksempel at være lærer, med at man tager ud og spiller et vist antal gange om året. Fordi det er de to ting, jeg rigtig godt kan lide. Og i forhold til musik, så elsker jeg at tage ud og spille og have kontakt med mennesker på den måde. Det kan jeg bedre lide, end at indspille musik og bare være i et lukket studie, og så var det det. Og så håbe på, at der er nogen, der lytter til det, man udgiver. Så kan jeg meget bedre lide at være ude og synge og spille. Så jeg håber, at det er sådan noget, der kan lade sig gøre, og at det kan blive ved på den her måde.